Aydine, man, Otmar. Fab. Du skal gerne stå her, mor. Kom. Det kan du. Fortsæt. Nemlig. Spille rundt. Nemlig. Benjo, jedan, dva, sa Ajdinom i opet ćeš se dobiti. Ostani tu. Sad. Sad, Benja, dva! Første gang op, Napoli er dødt. Nemlig, tag med, ved jeg dig. Kom igen. Aydine, probaj sada. Vico ind foran mål. Og det der, kom igen, Aydin. Røde ned ved stregen, Og så er vi, kom Aydin. Vico. Vico, husk din mand. Og drauf, kom, Einsatz, Jonas, komm! Og hinterher, kom! Nemlig. Og Fabricius. Godt spil, drenge. Happy. Godt Aydin. Godt B. Fabricius. Rigtig godt holdt nede ved jorden. Første gang. Benjo. Hallo, glide. Toll erkämpft, genau richtig. Weiter so. Og los geht's, kom! Ben Jotmar. Nemlig, lige op, kom Fab. 1-2. Johann mach mit. Leo kann er sich allein da vorne. Længere op, Fab. Gut, Leo, jetzt musst du mitmachen. Sehr gut, draufbleiben. Los geht's. Spille. Johann, komm weiter, Johann, du hast noch zu laufen. Sindssygt flot. Godt spil, drenge. Og det der er andet. Aydine, når du hurtigere bolde. Vil bolden tilbage. Er det ikke bare frispark? De skal vel ikke helt tilbage? Drenge, det er bare frispark. Godt, Nora. Einmal nach hinten. Aydine, Sredina, spille. Aydine, kald på den. Kom, Vito er der, Vito. Kom igen. Hey, stav jo op på dole. Ene side på. Janne ist nach vorne. 40 minutter har de gravet. Aydine, Sredina. Godt. Kom. Kom, kald på den. Nu. Modsat. Nein. Op på taget.
Bra. Godt, Noah. Første gang op. Weiter, gut, Max. Sehr gut. Aber weitermachen. Ja. Godt. Kom så, Benny. Kom igen. Ruder. Han er træt. Fab er træt. Godt, B. Kom igen. Vi er to bagved ham. Und zurück. Jonas und Janis, zurück. Træk væk. Wo sind die Gegenspieler? Fabricius, kom. Vito, Kom så, kom. Kalle. Kom så, Sias. Kom nu, Sias. Vi har hjørnespark. Godt kæmpet, drenge. Godt kæmpet. Vigi bliže. Jedan, dva. Kom igen. Og rød her. Christian. Klar, Kalle. Klar. Kom Heidi. Ja, Janis. Die Jungs in der Mitte. Bra. Den sol på den anden side. Jeg vil gerne dig i næste kamp. Du går på den Kom, der skal brænde. Du har mere Ja. løs spiller. Ja. Heidi, lige op. Heidi, Sias var der ellers. Bra. Heidi, Sias er fri gang på gang. Heidi. Adam, sådan her. Heidi. Sådan her. Spil opad. Et, to. Okay, hold fart. Husk at slippe bolden, drenge. Hurtigt, B. Hurtigt, boller. Kør nu, mand. Ja. Igen, Benjo. Godt, Heidi. Hjælp ham nu, drenge. Opad. Nu. Ja. Godt, Sias. Fart på. Kom nu, Sias. Kom. Nu. Linje. Hey, lad nu være med at drible. Han er oppe Det til. er fodbold. Dugu. Überzahl. Hold kæmpe med Heidi. Kalle. Kald på den. Ben. Du skal nok komme ind nu, Adam. Jeg lover dig. Heidi, kom! Godt, Sias. Kom så. Fortsæt. Kom nu, Sias. Ja da! Sias. Godt, drenge. Kom. Godt, Sias. Godt, Kalle. Første gang, det var så den anden. Ja. Første kamp, det var også. Hold B. Godt, B. Fortsæt, B. Godt, B. Kalle, bredde. Nemlig. Kom B midt på. Spille rundt. Aflever bolden! Kom B op. Træd på det. Ej. Den har været ude. Nej, så lad mig servere. Jo, ovo je sa strane gurno.
Christian! Christian! Den kommer, Kalle. Det er prøv at ramme mål næste gang. Hold da. Ej, jeg vil ikke være sød og spille noget fodbold nu. Knaller! Bare løb, Pak, løb! Godt, Noah. Og Noah! Stærk, Noah. Det er ved jorden! B er der. Lige op, Lige op, linje. Lige lidt hurtigere. Adam, det gør vi ikke. Alle wechseln, alle raus, alle, komm! Ja. Pavucci! Christian! Tag den med, Kalle. Hej. Kom igen! Klar. Kalle, klar. Kom igen. Hey. Godt kæmpe. Men husk, Indersen får tempobolden, og vi er klar til at sparke. Gut, Jonas, gut! Hold Vito! Super, Jonas! Godt, Vito. Und Benani! Jo, han har fået masser af juice, og Og Thias! det hele er drukket. Jeg skal ikke være Ja. Kom, Vito. Her er Vito! Godt, Vito. Fortsæt. Hey! Godt, Vito. Kalle, kom nu. Bra boy! Kalle, kom nu. Hey, direkte på mål, Benja. Kom igen! Der har vi prøvet. Det er ondt. Videre! Rød, vi samles! Noah! Kom! Vi kan godt spille. Det er helt rigtigt, det der. Kom igen, godt pres. Drenge, der er frispark deroppe. Bravo, Aini. En gang til, Aini. Bravo. Han er så rolig, det kan jeg bare elske over sammen. Ja. Ikke som ham sidste gang. Nej,
Det var din bold. Bravo, Christian. Godt Fabricius. Fortsæt, drenge. Patricius! Bravo! Godt, Noah. Bravo! Godt, Vito. Han er så let, ligesom dig. Ja. Mangler han den sidste. Ja. Kom igen. Godt, hold nede. Matthäus, det er fint, det er fint. Godt, Noah. Utroligt, han målmand altid vender ryg mod os. Derovre, vi kigger på hans hold, så er det også der. Nej, nu skal de bare blive fokuseret. Og væk fra målet. Ja. Væk. Kom B. Kom så, ud Mathias. med bolden! Fart på. Har Vito er med. Godt. Sias, giv lige hånd. Giv hånd. Nej, han græder også, fordi han har gjort det. Ja. Kom så, ikke smil, arbejde.
God bold, Aydin. Kom. Godt. Godt, Sias. Kom, fortsæt, drenge. Brug hinanden, brug hinanden. Kom, B. Kom nu. Godt, Noah. Ja, det er... Vi fører 3-0.